Film det. Det koster godt nok 5 FPS, men det må jeg overleve med. Nej, det kan du godt. Jo, men 8 spillere i en kirke i fællesbøn og så Nate, det er da fantastisk. Ja. De har åbnet døren, der er en udenfor. Er det jer, der kommer freshborn? Nej. Nej. Vi er... De har lukket sig inde i kirken nu, og jeg skulle have en fucking lockpick. Dreng, nu må jeg hellere bede kan for os alle sammen. Jeg løber uden våben nu. En sniper op på bakken, har vi det? Kan vi få det? Det kan jeg godt. Så dreng, så beder jeg for jer, imens der I løber dernede. Silencer tager lige den zombie, der er nede til højre for os. Den kommer efter os lige nu. Der er 2 zombier her, der er 3 zombier. Jeg stager lige en motion. Ja, det er bare inden vi kommer for tæt på, ellers så kan vi høre os. Devil, op mod os nu. Der var en bagved dig også. Nej, jeg så det. Prøv at få dem ind i huset her. Okay, super. Jeg har lukket dem alle sammen inde i kirken nu. Har du fundet en lockpick? Jeg ser nogle stykker løb på vej mod elektro også fra Tjerno af. Ja, vi skynder os så. De er da ikke lukket inde. Døren står åben. Hvor mange af dem, der løber fra Tjerno til elektro? Jeg tror, jeg så 3 stykker. Nej, jeg tror, det jeg har en zombie mere efter mig nu, jeg kan lukke ind. Okay, så er det 6 hænder for mod elektro. Ja. Er der en af dem, der har en... Jeg kan ikke åbne døren. Shit. Jamen, jeg kan ikke. Jeg kan høre fra alle snakker i kæften på ja, det duer ikke, det der. Det er pisse til at høre på. Der er en, der skyder ind på 5 silencer. Ja, det er også. De står hen med døren nu. Ja, ja, I set. Skal jeg gå hen eller? De skyder. Ja, jeg ved det godt. Luk døren. Det var min fejl, det der, guys. Jeg er ramt. Luk den der. Skal jeg gå over og bokse ham den ene ud? Du kan? Ja, den skal bare gå åben for jer. Jeg prøver. Pas nu på, Jonas. Du prøver at dø, jeg er freshborn på helvede. Ja, okay. Jeg nærmer mig fra hovedvejen. Jeg er også helt zombie igen, mand. Har du Jeg er næsten. Øj, ja, zombie. To ud nu, Aquam og... Devil, har du en bandage? 2 zombier. Ja. Kom nu. Hvor løber de hen, Jonas? Der er 2 bag muren. Der peger mod vest. Jeg lægger nu, mand. Jeg kan gøre noget. Ja, okay. Jeg er løbet over vejen nu. Jeg er på den modsatte side. Ja, jeg har smidt en nu. Tak. Er der en, der løber om bag ved husene? Ja, jeg er lige over for brandstationen med mig. Alle sammen er inde i kirken. Er de inde i kirken igen? Ja, nej, jeg er stadigvæk 2 bag muren, der peger vest på. En, der løber om bag kirken. En, der er om bag ved muren, der peger stadigvæk vest på. Jeg tager lige en spurt her. 2 nu. Hvor langt er der dernede? 200. Jeg står heromme ved brønden. Jeg er ramt. Bagfra. Oh my god. Bagfra. Ja. Ja, jeg er død. Der er en op bag ved os. Så, Hvor er I henne? Elektro. Jamen så, hvis I bliver ramt bagfra, er han oppe i skoven eller? Nej, han var lige bag ved os. Er han død nu? Nej. Han var oppe ved det der bjælkehus, hvor vi prøvede at lukke zombierne ind. Oh shit. I har ramt en. Ja, jeg ser ham løbe op fra nu. Jeg kaster min granat op på siden nu. Guys. Ja. Den er oppe på siden nu. Jeg tror den røg i jorden. Den er ikke sprunget. Ja. Nej, du ramte ikke. Jo, men jeg tror den ramte jorden, for den sprang ikke. Ja, jo, den sprang ind i. Hvor er I henne? Jonas, når du siger, du har dem. Ja, de er ude nu. Det er fuldstændig kaos her, mand. Ja, men længere, når du siger, du har dem, så sørg for, at du har dem. Ellers så hurtigt meldt i hvert fald, når du ikke har. Der er en, der løber om bagved hunting backpack.
Han løber op mod skoven, der peger op nordpå. Is that you finished? No, no! Hvor er det, I ligger henne? Ude foran kirken? Det var mig. Kommer en op bagved, ikke? Fucking dårlig våben, mand. Jeg kommer til jer lige nu med En nede. en MP5. Nice. Der er noget rød hue på. Ja, det er mig, der er rød hue og rød bandana. Okay, det er orden. Du lige løber forbi mig. Hvor er du? Jeg står nede ved sort bjælkehus. Ham i bjælkehuset, er han død eller hvad? Ham op bag. Nej. Han er væk. Øj. Dammit. Lord Drum Mag, mand. Jeg er nødt til at skænde noget mad, mand. Ja, jeg lægger sådan noget. Og det er øst, hvor det sker det hele, ikke? Jo, ved kirken. Der er... tæller lige 3-4 mand om bag muren ved kirken. Kan vi ikke flanke dem ved at løbe ned om vandet, og så den vej op? Jeg har lige skudt en om bagved. Men hvordan fanden kunne min granat ryge ind? Jeg kastede den om på siden. En nede. Nice. Ja, jeg hørte Nice. det hørte jeg. Jeg nærmer mig igen om bag brønden, om bagved. Det er honning backpack dernede. Jeg har Blue Mountain. Men det er jo Så sådan til nogle steder for zombier, det her. Jeg Er du død? Ja. Var du gået hen på en loot? Ja, jeg skulle prøve at tage den der Så er det dig, der jeg lige har skudt. Ja. Du skal du lige sige en anden gang, det er lidt en fordel. Ja, sorry. der har skudt den fra 4 skud? Ja, rød dryback, hvem er det? En er det ikke skyd, det er alle dem der dernede. Rød hjelm på, det er mig. Der var ikke nogen hjelm, det var bare en rød Løber dryback. ud af byen. Nu bliver jeg jagtet. Løb ind i Jeg kan se om bag kirken nu. Har du noget mad? Jeg er i lejligheden bag kirken. Ja, jeg har mad. Lige Kan vi det Jeg ser en med rød dryback her. Er det en af vores? Nej. Der kommer der kom en her. police her også. Nå, ligger der. Ja, på vej igen. 2 nede om bagved. Nice. 3 nede om bagved. Der kommer en freshborn ud på vejen. Ja, om bagved. 3 nede. Kommer til gear. Der er stadig 2 inde. 3 stemmer indenfor. Bag kirken. Bag kirken, okay. Ja. Ned mod vandet. Ja. Okay. Freshborn inde bag muren, inde ved kirken. Er det en af vores? Ja, nej. Han er ved at tage noget loot. Nej, jeg kan se 2 lige her. Hvis han tager loot, så dør han. Hvad fanden er freshbone med det? Han er nede. Nice. Så det var alle udenfor. Nu er de indenfor. Ja. Okay, jeg kommer over til kirken nu. Ja. Jeg bevæger mig ud, og så om bag kirken nu. Jeg bevæger mig ud og om bag kirken. Nej, jeg bevæger mig lige ind i et hus. Det vil være med ham, der skød mig, han død. Nej. Der er kun nogen inde i kirken nu, eller hvad? Ja. Umiddelbart. Drenge, I skal passe på, at jeg står en motherfucker rendende rundt bag jer. Ja, der ligger en... Jeg spørger, shit. Siger bagved. Helt op på... Nej, hvad? Ja, jeg har MP5 og alt muligt shit til at ligge ham bagved nu. Jeg sidder lige foran kirken nu inde i huset. Jeg sidder om bagved. Der er en AKM mere her. Jeg har en AKM mere, guys. Jeg står ved muren lige foran kirken. Ja, jeg er om bagved. Får der taget noget loot, så? Og det er derfor, at alle zombierne, de står ude foran huset, dem. Hvem står med en MP5? Det er mig, det er mig. Øj, fuck, der fandme også. Tør du at åbne døren? Om jeg gør. Hvem skød? Jeg ved ikke, der er noget AKM. Vent 2 sekunder. Åh, shit. Hvad var det? Jeg tror, der var en, der var der. Hvad skete der? Jeg tror lige, jeg tog en eller to. Han skød helt vildt ind i. Det var skide godt, det lavede til der, mand. Og igen. Ja. Hvem er det? Det er os. Det er Magnus. Det er mig og Magnus. Jeg har ikke hørt, de rykket ind. Jamen, det gjorde vi heller ikke. Han åbnede døren. Jeg er i huset lige overfor. Okay, der.
Jeg har en flashbang. Magnus. Nå, jeg tror... Der er en, der klikkede. Hvem er det? Magnus. Det er mig. Tror du? Okay. Er I klar? Ja. Hvem skyder efter os? Hey. Kom væk, dreng. Der er nogen, der skyder efter jer. Jeg er sikkert ham millionen der stadig bag jer. Hvem er den der... I'm alive. First spawn der. Skal jeg lige tage de zombie ud der, Double? Nej, det er lige meget. Jeg tror, det er ham over fra Bjælkehuset eller sådan noget, der skyder. Ja. David, jeg ved ikke, fik du hivet tingene af mig? Nej, jeg løb væk jo. Jeg var på vej væk, da han skød. Du har stadigvæk ikke Jeg tror, du er tilbage, du er derfor. Jeg kommer op, Devil. Jeg har en AKM nu. Jeg er på vej op, Devil. Jeg kommer lige ned med en... Du er stadigvæk oppe ved laden deroppe, ikke? Der hvor vi lukker ud, ja. Ja. Jeg åbner kommer døren. lige med en cargo truck, og så kører vi ned til flokken. Jeg er kommet ind. Er det ikke jer, der er inde i huset? Hvem er AKM'en, der skyder? Det er mig. Jeg dræber Okay. nogle zombier. Du vil prøve at dække den ryg. Er I inde i huset foran kirken? Ja. Lige foran kirken, ja. Okay, længere op. Jeg kommer op. Ja. Hvem er gul lamperen? Det er ikke os. Det er ikke os. Jeg ser ham på brangen der. Ej, du må ikke lade ham få fat i våben der, om der ligger en AKM med mag i. Den har jeg taget. Nå, okay.